De kunder, der typisk køber vores ting, det er med det her, som vi lancerede sidste år, er jo dem, der ønsker at skabe et rum. Nu er den her lavet, hvor man kan køre den rundt, så man kunne skabe et rum på en terrasse mellem møbler, eller det kunne være en restaurant eller et hotel. Og ellers så er det typisk kunder, som ønsker at skabe en anden stemning eller opnå noget for deres kunder, inden de kommer ind til en reception eller giver dem altså en oplevelse, inden du sætter dig til ret på restauranten eller i parken. Ja, jeg vil gerne fortælle lidt om, hvad vi har med på udstillingen Have og Landskab i år. Vi har taget forskellige skulpturer med, lavet af pil. Og alt, hvad vi laver, har en levende ting i sig, det vil sige, at de lever og vil udvikle sig over årene. Og vi har selvfølgelig prøvet at tage noget nyt med, som vi ikke har lavet før. Den her, den kender I måske fra Tivoli, men i år har vi også prøvet at lave lidt med, hvor vi kombinerer altså det her flet med levende ting, så selve den her vase er faktisk levende. Men den er selvfølgelig flettet med tørret pil på den anden led. Og på den måde så får man ligesom skabt en levende skulptur, som også vil udvikle sig over tid. Jeg kan prøve at vise, hvad der vil ske. Lige herovre, der har vi for eksempel taget et træ med, som er designet med henblik på, at man kan lave lys nedefra op igennem kronen, og på den måde så skabe noget stemning, også på en sommeraften. Det sjove ved de her er, at alle de steder, hvor pil det krydser hinanden, der vil det vokse sammen, og det vil sige, at når vi kommer lidt ud på tid, så kan man måske forestille sig, at det her faktisk er taget fra en lignende skulptur. Det vil også komme til at ske på et hegn som det her. Nu den, jeg viser her, er selvfølgelig kun flettet med en i hver retning, og den anden har tre i hver retning, men det ændrer sådan set ikke på, at konceptet er, at vi får lavet en væg, eller man får altså skabt noget, der bliver fra 48 træer til et træ, der hænger sammen.